Hej Og velkommen til. HP Gameplayers. I dag skal vi spille noget League of Legends. Welcome to the League of Draven. Okay, det var pænt mærkeligt sagt, det der. Det er sådan, man siger det. Idiot. Stor idiot. Nå, Accept. Vi spiller lige bots, og så vi har lige lavet en ved en mod hinanden. Så spiller vi bots, og så, ja. Jeg går top sammen med dig. Skal du top? ja, fuck, så går vi bot. Bot. Bot, sådan. Altså, det er mod bots, så jeg er pænt ligeglad. Det er også pænt lige hvor jeg er lige pt. Pænt ligeglad med dig og dine grimme forstyrrer. Siger du, jeg er grim? Nej, undskyld. Du er ikke grim. Hvor du er grim. Almindelig tartar, almindelig tartar, almindelig tartar. Det er verdens sejeste navn. Almindelig tartar, almindelig tartar. Printer mere. Atrax. Og I kan se billederne i hjørnerne. Yep. Log in! Log in! Jeg må lige komme med at vælge noget. Jeg er lige glad. Log in. Lali, lali, luli, lali, luli, lali. Kasper, når du råber, så kommer der ekko. Skal du lige være med det? Badass. Jo, motherfucker. Vis mig Skype-billedet. Vis mig lige mit Skype-billede. Jo, motherfuckers. Det er sådan, vi ser ud. B, det er ham med de seje solbriller. Det er så ham lidt ude i kanten. Det er mig. Og M, det er mig. Og B, det er ham den anden. Ham den grimme derude. Du forvirrer dig selv. B, det er ham den seje ud til kanten. M, det er mig. What the? Ja, men du er jo også ude i kanten. Ja. Spasser. Så sagde du, at jeg var grim bagefter igen. Hvorfor har du revive på? Revive, fordi den er god. Du bliver jo bare op lidt tidligere før, og så bliver du hurtigere, så du hurtigt kan blive kender. Ja, jamen så er de lige ved at smadre vores base. Idiot. Tænker du ikke sådan noget? Vi taber jo hver gang vi kæmper mod bots. Nej, det er hver gang vi spiller PvP. Og ikke når jeg ikke gør. Printer med. Kan du lide at spille? Jeg har spillet ham mange gange. For 3 år siden. Ej, jeg spillede ham faktisk her i lørdags. Ja. Ja, det var faktisk. Det var en ramp. Vidste du faktisk, at chips, de faktisk lavet frugt? Chips, det er lavet af kartofler. Hvad var det så, der var lavet frugt? Vi hørte en eller anden sang om det. Kan du ikke huske den? Det var en frugt, der var kommet fra en frugt. What the fuck? Ja, det er derfor, han der chipsen. Vidste du det? Nej. Vidste du det? Ja. Vidste du det? Nej. Vidste du det? Ja. Hallo, hvad sker der lige for Fish? Ja, han er oppe på 100. Han er kun på 50 med mig. Han er oppe på 100 med mig. Fuck det. Du har en bærbar. Hvad sker der? Er der? Hvordan ville vi ellers kunne spille sammen, Kasper, hvis ikke han er der? Tag din storebrors. Det er også en bærbar. Og han bruger den jo hjemme til gamerne med din skubber. Nå jo, det er derfor du er herovre. Nej! Jeg var herover først. Nej, du var... Var jeg ikke herhjemme først? Jo, du var hjemme var... Spacer. Damn bitch. Hov. Jeg skal lige passe med, at vi kommer mod 2. Har du taget dit E til at starte med? Ah ja. Det lød mærkeligt. Min tartar. Har du fundet benet og sidde herovre? Har du brug for en pude? Så ligger der en der. Nej, så sidder jeg bare. Hallo, tænk på botsene kommer faktisk først, når vi, hvad hedder det nu? Nej, jeg skal gå herop.
Nej, botsene, de kommer først, når når minionsene også kommer. Prøv at kigge der. Se. Lol, Bare det heroppe. plejer der altså ikke at være. Der er heroppe med. Wow, shit, det er tæt på. Idiot. De er meget klogere end dig. Nej, det vidste jeg da ikke. Se, hun vidste ikke, jeg var inde i busken. Det vidste ingen nemlig. Shit. Hjælp mig. Ashi, du dør nu. Gå ind. UF. Altså, ja, du får en. Ja, nej, prøv at hjælpe os. Nej, kom nu. Jeg går ikke. The fuck, hvorfor fik du den ikke? Jeg satte ignite på hende også. Ja. Det var mærkeligt. Hack. Bots. Hack. Bots. Er det ikke det samme? Hackbots. Hacking the bots. Så slår de sig selv ihjel. Sejt! Jeg skal på mig selv. Jeg havde næsten svinget sværet inden den der huggede tyren af mig. What? Hugget døren af mig. Det skulle du lige huske, det er Tyskland. Har du ikke et night eller sådan noget? Nej. Der er teleport og hive. Har du ikke et night? Det skal man bare have mod bots, mand. Lad os slå på. Nej, det virker jo ikke mod dem, vel? Jo, det gør. Hvorfor virker det så ikke? Fordi den nåede at løbe ud. Nu på Tivopods imens. Så nu skal jeg ikke særlig meget liv. Nå. Hvad? Idiot. Idiot. Det var en hjælp. Fed nar. Det var en hjælp. Kom nu, hjælp! Kom nu, Vanguard. Jeg dør. First blood. Det kunne du også blevet. Men så blev jeg det i stedet. Det var så sørgeligt, at han huggede hovedet af sig selv. Hvad sker der lige for de der bots? De er mega svære. Nej, de er høj. Hvorfor døde du så? Fordi du er en klovn. Er det min skyld nu? Ja. Jo. Du er idiot. Fedner. Nå, røv. Du plærer dig. Men det er mig, der har sixten. Det er mig. Det er lille løgner. Du lyver så meget, din spæser. Liv! Jeg kan heale mig selv. Er det ikke sejt? Det er også lidt lifestyle. Livsstjæler, mand. Idiot. Man må ikke stjæle andres liv, husk det. Det sagde mobber altid. Jeg går kraftedeme. Et kill er godt, men et drab er bedre. Fik du den, Einstein? Nå, du ramme Kasper. Seriøst, mand. Einstein. Hvorfor dør du hele tiden? Fordi jeg skulle... Ja, hvad med dig selv? Jeg får et kill. Ja, og... Så minus det, så har jeg kun et. Nå, du ramme det, man skal ikke minus. Hvad? Jeg er kun blevet dræbt én gang. Nå, hvad sgu dig? Ja, men hvis man plusser det hele sammen, så skal den jo gå i minus. Før den kan gå i plus. Hvad fanden snakker du om? Det er kun fordi det er minus. Idiot. Minus, det bliver plus. Spørg mig. Seriøst, nu forvirrer du mig. Det var det, der var meningen. Idiot. Jeg har ikke gjort noget forkert. Fuck, jeg løber lige nu, for det ellers dør jeg. Enemy tartar. Jeg leger. Good kill. Kylling! Det er kylling. Kom herud og lege. Du ramte? Ikke. Fuck! Det var bare, jeg skede i bukserne. Fuck, det sperma.
Kylling! Han laver altid det der kylling. Han løber forgæves. Kill him! Ignite! Dø! Dø! Ashi kommer! Ja, og? Jeg kommer! Løb, minions! Fuck, minianer! Kom ikke med, minions! Minianer. Løb, ellers mad på toweret. Ashi kommer og løb for helvede. Hun er stærkere end os til sammen. Så løb. Fandme ikke. Skal du bevise noget over for mig? Skal du have flade de fede pics? Fucking lorteprofa. Løb, eller du dør. Skal jeg hjælpe dig? Se, der vil du have været. Du har kun noget med 30 liv, så fuck af. Jeg har Jeg vil gå selvmord. selv. Nej, lad være. Jeg ordner det for dig. Ninja. Lav nogle large hit eller sådan noget. Jeg prøver at gøre, så du ikke dør. Hvad laver du? Jeg har et passiv. Det var kun for sjov, at jeg ville dræbe mig selv. Fuck dig! Det er din skyld, jeg døde! Jeg prøver at hjælpe dig! Nej, det er spas. Var du dum? Nå. Har du tavlig? Det skulle du da godt have sagt til mig. Idiot. Hørte du det? Ej, vi må hellere stoppe med at tale grimt om hinanden. Nej. Det lød virkelig mærkeligt. Jeg kommer og hjælper dig, Ashi. Jeg kommer og hjælper dig. Til at dræbe den nonsen. Pigmager. Jeg fik lavet. Der kommer vand ind i den. Hvad for en? Min mikrofon. Ja, din spil. Nej, det er dit sperm. Prøv at gøre. Det var dejligt. Fuck, det lyder creepy, det der. What the fuck? Kasper. Jeg fik min sprit der. Vi tager tower. Kasper. Jeg har alt. Min tata. Kommer du ikke og hjælper? Kylling! Hvor du tavlig, Ashi. Dø nu med dig! Jeg brugte alt, så jeg ikke døde. Dø med dig. Fuck, så dør jeg alligevel. Du hævner. Nå jo, jeg har hævnet den selv. Jeg lagger. Hvor er jeg henne? Her er jeg. Nej. Ned, du er busk. Hvor er jeg? Ned, du er busk. Okay, du er busk. Vent lidt. Jeg tror, jeg har den. Ja, sådan. Så skal min penge bare lidt ned. Sådan. Det er fordi Simons eller hans fars computer er ikke så god til at trække lol. Den lægger lidt nogle gange. Det kommer fordi jeg er skøjt. Nej, det er fordi den bliver for varm. Ja. Er det ikke derfor? Det ved jeg ikke. Jeg tror, Men det kan også være fordi vi er YouTuber eller sådan. Bliver varm. Jeg kommer og hjælper. Fuck, så lægger du. Nej, jeg lægger ikke. Min tata. Og så kunne se. Det kommer ikke efter, mand. Min tata. Kylling, mand. Kyllinger. Ignite. Fuck, hvem er det? Det var fisk. Er det ikke Shin? Jo, det var bare sgu. Double kill. Så du kom, Shin. Spæser. Laver bare dobbelt kill. Jeg laggede, så jeg ikke kunne finde ud af det. Det var jo lidt. Skriv op Ja, til så Fifi. døde jeg. Godt, du kommer tilbage. 。  . 。  . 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 。 . . . . . . .
Og du synes, jeg ikke var god med Surrender mere? Ja? Ja. Jeg har da fået flere kills end dig. Godt drab. Godt drab. Kom igen. Godt drab. What the... Hvor ja, du... Gå. Ej, kom nu. Jeg tog lige tavret for dig. Fuck, hvorfor får vi ikke tavret efter os? Kan du slå på ham? Må man ikke det? Nej! Yes, jeg blev godt executed. Han slog ikke på mig. Ying! You are terrible. Oh, Ashy. You stay on your own lane, bitch. Jeg gemmer mig i busken. Okay. Never på Ash. Jeg boller en så hårdt i røven, så hun ikke kan... Shit! Nej, knipping! Jeg kan ikke knippe! Hvorfor løb du? Hvor er det godt for dig. Ku! Jeg har det for helvede! Du skulle så du fik liv. Men jeg er bollet hende. Nå, du gjorde nej. Det gjorde jeg jo. Hun mistede jo liv. Okay, Bang, jeg skal klippe. Det skal jeg faktisk også. Skal du klippe? Min tata. Jeg skal have noget lifestyle efter jeg har købt den her. Ja, det er jeg også. Jeg har sådan... Jeg har 20% lifestyle. Sejt. Så jeg gemmer mig herude i bussen. Det er også sådan... Jeg har jeg knipper, ja. Er du inde og dræbe den nu? Mm. Du dræber Ashy. Og så dræber du ikke ham. Du løber for dit liv. Double kill. Double kill. Min tata. Jeg skadede kun lidt over 2000 på en minion. Yeah, right. Du mener 200. Nej, mere 100. Du sagde 2000. Idiot. Stor idiot. Men jeg quitter. Hvem fanden er du? Din kylling. Idiot, stor idiot. Stor idiot, mand. Løb! Få dem ud af feltet! Ja, men så gør jeg det så ikke på noget. Så tager jeg bare din kills. Ja. Hvad betyder det? Ved du ikke? Nej, jeg har ikke spillet over 3 år. Good job. Ja. Thank you, my darling. Få mod feltet hurtigt. Ja. Så prøv at rovpuler. Det burde være. Militær. Okay, jeg har kun 9 kills og 5 deaths. Jeg har kun 6 kills og 4 deaths. Det er også okay. Det er helt okay. Fuck yeah, man. Jeg slår dig ihjel, Ashy, man. Fuck, Ignite. Ignite, dræb hende nu. Live. Det var 100. Ses der. Enemy Nita. I kill him. Nej, fuck dig, du. Jeg sagde kun Ignite på. Undskyld. Det var kun Ignite. Bare roligt, det var ikke andet. Synes du, jeg lyver flabet? Du har lyver flabet. Jeg skynder mig. Prøv at gå ind i en busk. Du døde. Du døde. Kommer det bare sådan. Du døde. Jeg knipper Varus. Mine penge er på 7.000. Sejt. Har du ikke købt noget? Ej, mine penge er kommet på 3.000.
kommer nok ikke tilbage. Bare tid. Tid til hvad? Tid til knokkers. Tid til knokkers. La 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 la. Hvorfor? Lige om lidt. Jeg er lige i gang med at slås. Kom og slås. Kom nu. Kom nu. Din kylling, mand. Jeg er lige ved at dø, mand. Jeg dør. Sådan. Jeg er i gang. Det er dernede. Du ringer til mit tablet, for helvede. Jeg er på forbindelse nu, drenge og piger. Dem, der lytter med. Fuck, det lød hæst. Er du i live? Jeg er lige kommet ud igen. Fint nok. Sindssygt jeg åbner nu. Jeg har 13 kills og 6 death. Fuck, er det ikke mega irriterende? Nu går jeg ud igen. No. Min tartar. I know. Double kill. Okay, det der, det er pænt spasme. I know. Hvorfor? Fuck det! Gør det igen! Min tartar. Det hjælper jo ikke noget. Hvad hjælper det at ringe til min tablet? Angrib mig. Længere. Åh, nu dør du, Ashi! Din kylling! Jeg slår dig ihjel. Hvorfor kan jeg pone så hårdt? Fuck! Min pik er stadigvæk hård. Jeg er gal. Kom nu, Shen. Angrib mig. Jeg flygter fra dig. Kom nu, Shen. Kom nu. Jeg slår dig ihjel, Shen. Er det overborgerligt? Jeg klarer det også meget godt, synes jeg selv. Så du høves faktisk ikke at komme. Jeg nakker shit. Jeg har lige fået quarter kill. Synes jeg. Jeg skulle have. Nej, faktisk ikke. Derhen. Ja, hej. Hallo? Hvor er idioten? Grab it! Nu! Jeg skal lige sidde i kaffe. Store idiot, spaser. Jeg har masser af penge! Har du det? Så skal du blive din mor imod. Hvorfor? Jeg har homeguard. Sindssygt, jeg dræber Ashi på 0,25. Jeg har bare 17 kills. Hvor mange har du? Godt, du stadigvæk kun er level 12. Ellers vil jeg slå dig ihjel. Hey, jeg skal lige ind og se noget. Hej alle sammen! Hvad mener du? Jeg skulle lige se, at vi filmede stadigvæk. Det kunne godt være, at den havde røget ud sammen med dit net. Nej, det var jo kun mit net.
Fuck, jeg one-hitter dem. Jeg har bare ud. Fuck dig. Men jeg skal lige have noget liv. Okay, jeg får liv af Red Bull. Jeg er lige noget, der kan ud af. Jeg skal lige bare blive ved med at spille en bot-game. Dø, Shen, dø. Jeg dræber dig, Shen. Jeg dræber dig, Shen, og Shen dræbte mig. Efter jeg havde tisset på hans mor. Indtil han fandt ud af, at jeg tissede på hans mor og dræbte mig. Er det ikke en sjov historie? Jo, virkelig en sjov historie. Jeg kender også en sjov historie. Du dræber Ramos og dræber og dør faktisk af pest og kræft. Og ondt i røven. Ej, jeg ved ikke, hvornår du kan dø, men jeg er død. Og det er faktisk pænt irriterende, at jeg er død. Jeg bliver altid så ked af det, når jeg dør. Men så lever man jo op igen. Det er herligt. Skal jeg lige tænke det der tower? Den på midten. Dræber du bare Ashi. Det er ikke i orden. Kill that tower for me. Jeg går over og tænker det. Skal vi ved? Nej, jeg havde det forkert. Med dig. Jeg hedder Kai. Jeg tror lige, jeg løber lidt. Fuck, det skade meget. Jeg vil gerne op imod nogen, så jeg kan kæmpe sådan. Åh, der er Shen! Ham elsker jeg at kæmpe mod. Fuck, så bliver nej, jeg dør aldrig. Prøv at se, jeg overlevede. Du dør aldrig. Må jeg må se din score. Du har 8 døde. Og 18 kills. 18, 8 fik du den. Saber. Men jeg har 6 1, 2, 3. Jeg har 15 assist. Jeg prøver lige at få noget liv herinde i skoven, så jeg kan lige få noget liv ind i skoven. Jo. Fuck, jeg er syg i hovedet, når jeg er sur. Død de mini-tartarne. Jeg har bare røvet den her skov for vildt. Nej. Skal vi vide, jeg går ned og tager Baron. Jeg tager med dig. Er der nogen, der skal med ned og dræbe Baron? Er der nogen, der skal med nu og dræbe Baron? Du tænker. Jeg skal lige have noget liv. Du tænker, du er stjålet. Jamen, jeg vil gerne Fuck, Baron har egentlig meget liv, synes jeg. Så er Baron buff. Jeg fik ham. Jeg tænkede, at hvis det næsten ikke er en skidt lige. Så går vi op og dræber alle sammen. Så er det, du dør ved første slag. Fuck. Den tager Ashi. Kan Fish... Hvor hurtigt tog Fish lige Ashi? Mega lang tid. Jeg plejer at tage en på 3 sekunder. Det gør jeg også. Bare sådan, gasper. Hun får 3 slag, så er hun død. Fuck dig! Jeg danser. Det gør jeg også. Fuck, lige der. Nå, det var så for denne gang, folkens. Så... Subscribe. Please. Vi ses. Farvel.